sammen. Og vi har en stunt cykler. Og vi er helt herhenne. Det kan jo godt. Der er bi! Hvorfor råber? Det ved jeg. Og det er en stunt video, så vi skal lære alle mulige stunt. Så det her skal nok være sjovt, måske. Ja, for den anden. For måske kommer det til at være kedeligt. For nogen. Sidste gang, der havde vi, lige før hvor vi ikke filmede, der havde vi de der små biler nogen. Ja. Og der sprang de i luften. Jeg havde lige taget min. Ja, der er gangster her. Ja. Jeg havde lige taget min motorcykel. Og så, nej, min lille bitte en bil. Og så kom der en eller anden med et jet og sprang mig i luften med det. Woo! Og det blev vildt irriterende. Vi kan lave meget stunt med dem her. Vi kan faktisk køre på siden af de der ting. Her er det perfekte sted, hvor vi kan lade stunt. Der var noget. Ah! Ikke? Ja. Yeah. Woo! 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 Åh! Og du kom med. Du kom med, så jeg prøvede at cykle væk fra dig. Så. Og den, i den her video kommer vi ikke til at nakke hinanden. For det ville være for dumt. Oh shit. Jeg skal lige have lidt tilløb til. Yeah, jeg kom helt herop. Tænk, så er der nogen, der begynder at skyde dig. Mig. Det ville være helt træls. Hvad er det for en lyd? Yeah. Det lyder til, at der er nogen, der siger. Der er du. Det er sang. Hvorfor er der sang på vores cykler? Måske er det derindfra. Hvorfor det er på vores cykler? Ja. Woo! Og så er det, Mathias. Nej, jeg gør det. Hvordan har jeg lige fået så mange penge? Det er der, ham der Mikkel i går. Ja. Han har været her. Men jeg får så mange penge. Man kan lige få så mange penge. Det er dem, der har lavet det her. De har givet dem. Nogle gange giver det bare til en. Jeg sætter dem lige ind i banken hurtigt. Ui. Det var godt, hvad det ser lidt kedeligt ud. Ja, det, så må det, se det er lidt kedeligt, det her stunt. Så de er alle mulige stunt, der vi laver. Ja. Måske er det ikke engang stunt. Er det okay? Ja. Jeg tror, at du mister så meget. Mark, jeg kørte lige så stille af den bænk, og så flækkede den. Jeg kom lige så stille af flækken. Hov. Tror du, de bliver sure? Der landte jeg på baghjulet. Og... Hvem var det, der lavede det fedeste stund? Det er jeg vel. Så det. Ah! Nu der, jeg kom over. Jeg gjorde faktisk ikke sådan en gang noget der. Det er din år. Det kan jeg. Yeah. Jeg hoppede over den her kasse. Så er det, Mathias. Yeah. Nej. Så du, jeg hoppede over den her kasse. Jeg kørte på den. Kørte på hvad? Kørte på den. Ses. Hej, Mark. Motorcykel. Ja, der er mange. Jeg fik lige 100 XP. Jeg tror lige, du var flyvehop. Det lignede det i hvert fald til. Jeg er lige 30. Nå ja, så, hvorfor kan man ikke hoppe der, når det er så meget? Ja, nogle gange så gider det ikke at hoppe. Woo! Det er så træls. Ja. Det var ikke et stunt. Nogle gange laver vi faktisk ikke engang nogen stunt. Det er fordi, at vi venter. Vi laver nogle gange nogle fejl. Mathias? Ja. Jeg var ved at hoppe ind i dig. Jeg var ved at hoppe ind i dig, så jeg landte op på forhjulet for dag. Jeg vil prøve at lande op på forhjulet. Ulla, dæk om der er se. Ja, Mark, jeg landte op på forhjulet, så ui. Du var da sådan. Ja. Woo! Det var også. Jeg landte på mit baghjul.
Mark, der er også de der bakker, vi kan køre ned af og køre i en slags sten, som den der, som den ligner en stor nummes. Og så ligner det til dig. Sige, den der ser det. Ligner det en nums? Det ligner bare sådan en nums, der bliver sprættet op, og det lyder klart. Jeg tror ikke lige den, der var der. Her kan man hoppe fra og gøre sådan. Boom. Mig og Mark var ved at komme op på et tog, men det lykkedes ikke. Ja. Prøv lige at se den flotte by derude. Det ser flot ud der, er det godt, ikke? Woo! Prøv at kunne se, det ser flot ud der. Mange. Håb for mig også, at vi ikke får... et lille skur, vi kan bo i lidt i. Her er der læge og alt det der. Hvis den er sgu regne. Hvor er du? Jeg skal ikke ind på mig. Jeg er inde i de der skure. Ja. Hej, min gode ven. Din er den røde, min er den sort. Min er sort. Jeg skal ikke være her endnu mere. Det kan jeg vise. Det er alt for lille rum. Nu skal vi se, om at, jeg kan ramme igennem med en bump i de der huller i vinduet. Så skal jeg lige ud og flokre. Nej, du skal blive herinde. Du skal holde. Cyklerne, de bliver herude, i hvert fald. Sådan der. Kom, du kommer med ind. Nej, og hvis, så må jeg nødt til at skynde den her. Hvis vi ikke kan, så skal vi skynde os at løbe. Nej! Vi skal finde noget af det. Det skal være til prøve igen. Nej. Det var vildt. Cyklerne! Vi kan jo ikke se, hvor de er. Nej. Så finder vi bare skuret. Ja, vi ser bare på vores kryds, og så kan vi se den. Min er den sort, og din er den røde. Min er rød. Skuret! Her er min! Og her er min trappen. Og nu skal vi... Nej, jeg tror lige, der var der hele det der sted var et skur. Men det var bare helt vildt. Alt her bare helt smadret, næsten alt. Og så det. Ja. Nej, jeg gør dig. Jeg hoppede lidt. Ej, lige det til, du er en dealer. Mark, se, kan du hoppe på, kan du hoppe og lande på forhjulet? Hvorfor brænder det stadig der? Vil du gerne hjælpe med at få den der ned? Ja, det kan jeg. Og sådan! Fik den op der. Der er en lille brad der. Den kan jeg måske... Bye! Hjælp! Jeg kan ikke komme over den der brad. Det var sygt støj. Ja! Det brændte mig. Jeg skal prøve igen. Prøv du på alt det der. Det er bare fint. Hvad sker der? Falder du af hele tiden? Er det irriterende, at den er der? Så kan vi... Her er der et hul. Ja! Og der er du. Jeg hoppede over den. Der hopper jeg over. Jeg skal hoppe over den cykel. Det er ikke en cykel. Nej, motorcykel. Mark, jeg lander over på motorcykel på sofaen. Yeah! Jeg tror lige, du skulle tage at komme ned der. Jeg kan ikke tage min cykel. Det er jeg står vejen. Motorcykel er væltet. Motorcykel. Jeg hopper bare helt. Jeg cyklede på barhjul. Mark, der er en god motorcykel. Nu er det tid til mit nice store. Der er så stort. Og så er det. Jeg lidt på. Au. Det skal igen. Så glider jeg herud.
Vent mal. Her. Oh. Get the ones. Da lever lang kolbet. Da lever lang kolbet. Jeg vil prøve at se, om jeg kan hoppe op på en bil. På motoren af bilen. Nå, det der er broen så. Der er en bro. Ah! Jeg får damming, og så flår min cykel af helvede til. Okay, så ser jeg lige, om der kommer nogen bil. Og den er lige der. Torvet! Nå, den der er lille. Pis. Hov, hvor skyld. Woo! Åh, jeg landte på siden. Ja. Hov. Har du det godt så? Skal vi køre gennem tunnelen? Tunnel. Den vej. Og så. Hov! Nu skal du hoppe op. Bang. Jeg hopper kun. Det er fedt at hoppe på hoppetikler. Der er bil. Jeg så bil. Bil. Vent lidt. Nu. Skuder. Wow. Sådan, jeg kan dræbe ham. Han kører mod mig. Han er lige her. Jeg er ligeglad med min. Jeg har en scooter. Og jeg har allerede to hoppecykler. Jeg har en motorcykel. Nej. Den er der! Der kommer en bær. Kommer du? Har du taget motorcyklen der herovre? Jeg gider hellere have den her. Jeg har ikke nogen. Han tager den til. Nej. Jeg skal ikke have jeg tror ikke, jeg har nogle hoppecykler derhjemme. Der er lige en foran dig. Ja. Den skal jeg nok stoppe for dig. Uuuuh. Politiet er der. Okay, så tag den. Ikke lige nu. Skøn dig! Jeg vil ikke have... Skøn dig! Ja. Jeg skal have ret sagt. Så kan jeg bare komme hurtigt. Du kan også nå til den. Jeg skal hjem med den her. Jeg kan lige hjem med hoppecyklen. Jeg skal hjem herfra. Det her tossestand. Du kan købe det der. Nej. Du kan jo købe den der garage der herude. Jeg har ikke råd. Nej, du har ikke råd. Den koster noget med 64.000. Eller 65.000. Hvor er du? Jeg kører væk herfra. Jeg skal ikke. Hjælp mig først! Tossersal! Jeg skal ikke være en af tosserne. Tossersal! Jeg skal hjem herfra. Vent lige lidt på mig. Okay. Du må ellers skynde dig lidt. Nå godt, jeg ses derhjemme. Ja, jeg ses. Jeg begynder allerede at køre, for ellers kommer jeg. Cykel, mener du? Ja, cykel. Woo! Nej. Politiet kørte ind i mig. Eller fik jeg den med efter mig. Hvis jeg fik den efter mig, så ville jeg have kørt dem. Jamen, de kørte ind i dig, så de ville ikke gå efter dig. Jeg prøvede, hvor politiet kørte ind i mig. En gang kørte jeg... Det har jeg også, men nogle gange så gør de det ikke, grund af, at de ved. Så der vidste jeg det. En gang kørte jeg galt ind i en ting, og så kørte politiet lige ind i mig, og så fik jeg den efter mig. Selvom jeg kørte galt. Politiet var tæt på at køre ind i mig der. Hjælp mig med at lige få den her op. Hvor er du? Kort. Jeg kan se det på kortet. Flap dig lidt, mand. Jeg skal hjælpe en ven. Tag lige en bil og køre. Lige og så kører ind i den her motorcykel. Lige når jeg kommer derover. Der er den. Det kan nå tog. Den er her, hvor jeg står. Eller er den? Ja. Den er her, hvor jeg står. Ja. Jeg holder lige min cykel. Nej, jeg skal lige lidt tættere på. Nej, der er
strøm her. Den er foran.